Velkommen alle sammen til vores årsopvisning her i Egå Musikforening. Vi har glædet os rigtig meget. Det er simpelthen bare det bedste dag. Vi vil vise alt, hvad vi har lært. Og nogle af os vil så også vise os, hvad vi stadig kan. Så det er vi stolte over. Så vi håber, at I alle sammen får en rigtig god dag. Og jeg synes, det er jo fantastisk at se sådan en flok her, både store og små, og gamle, ældre, Der er lige nogle praktiske ting, inden vi går videre. Lige om lidt, når opvisningen går i gang, så skal både børn og voksne holde sig fra gulvet af og fra redskaberne. For lige pludselig, så sker der et eller andet for at se, og så kan man komme med.
système, elles sont healed, no s'appelle, yeah, we can exist in love, we can exist in love, we can exist in love, let's go. Elles sont healed, no s'appelle, yeah, we can exist in love, we can exist in love, we can exist in love, let's go.
Men jeg tror ikke på, at vi lige er med deres landevåben. Det er derfor, vi også rykker.
Thank you.